Hallo så sammen, og hjertelig velkommen til noget mere Adopt Me. I den sidste Adopt Me-video, der fik jeg traded mig til den her evil unicorn, og jeg har så besluttet mig for, at hun skal hedde Ursula. Fordi Ursula er lidt sådan en ond havheks eller sådan et eller andet, ikke? Og det her, det er en evil unicorn. Så jeg tænkte bare, at det var et super godt navn. I dag skal vi lave noget mega spændende, fordi vi skal nemlig have hyggefis frem senere. Og så skal vi bygge et værelse til hyggefis, et rigtigt pandarum til hyggefis. Hyggefis, det er den der søde panda, som der er på min bluse. Den har jeg også herinde i Adopt Me, og det bliver super fedt. Og det ved jeg, fordi jeg faktisk allerede har bygget det. Det er nemlig sådan, at det her, det optager jeg aften før jeg lægger det ud. Sådan så jeg ligesom har kunne få de nye opdateringer med. Både udsalget, men også de nye ting i petbutikken. Vi har lige et par ting, vi skal gøre, inden vi går i gang. Og det er først, så vil jeg annoncere vinderen af den sidste giveaway, hvor jeg gav en juveldanser væk, altså min hest. Og vinderen af den giveaway, det blev Bolette Vest eller Emma. Og Emma, hun blev rigtig glad for sin juveldanser. Kæmpe stort tillykke med det, Emma. Og for at finde det, som jeg har tænkt mig at give væk i en giveaway i dag, så skal vi altså over i Petwear-butikken. Fordi i Petwear-butikken, der er kommet det her piratsæt tilbage. Og det fortrød jeg altså, at jeg ikke købte det ekstra af. Og jeg tænker måske, at der er nogle af jer, der også har fortrudt, at I ikke har købt det. Så derfor så har I i dag muligheden for at vinde hele sættet. Både hatten, inklusiv papegøje. Klappen for øjet, et overskæg, den her lille halstørklæde fidus og en kæmpe stor sabel til ryggen. Det har du simpelthen mulighed for at vinde, hvis du husker at abonnere til kanalen. Du skal huske at like videoen, og så skal du skrive dit Roblox brugernavn som en kommentar. Det er altså kun muligt at deltage én gang. Der er stadig nogen, der tror, at I kan sende flere kommentarer, men hvis jeg trækker en vinder, og den person har sendt flere kommentarer, så bliver man diskvalificeret, og så trækker jeg en ny vinder. Det er dog ikke lige sket indtil videre. Så hvis du godt kunne tænke dig at vinde det sæt her, så husk lige at opfylde kravene, ikke? Vi skal også købe nogle af de ting her. Der er en gul taske. Den har jeg ikke set før. Jeg har set den lyserøde, og så har jeg set den hvide. Vi skal have et par stykker af dem alle sammen. Så er der også et par solbriller. Dem har jeg nogle af i forvejen, men lad os lige købe et enkelt par. Så er der et gult kamera. Det skal vi have to af. Og så er den fine blomster igen. Den skal jeg altså også have en ekstra af. Så er der spejlægget. Og det er altså bare fedt. Det købte jeg lidt for få af sidst, så det skal vi også lige have et par stykker af. Så er der sløjfen her. Den skal vi også have et par stykker af. Og til sidst den her butterfly, den fortrød jeg virkelig, at jeg ikke har købt flere af, så den vil jeg gerne have 3 af. 4. Den er altså bare virkelig sej. Sådan der, så har vi altså en ekstra butterfly til min Ursula. Ej Ursula, du prutter. Det er ikke sjovt. Okay Ursula, hvad skal du have på? Skal du have butterflyen på? Ja, det skal du. Okay, det næste vi lige skal have ordnet, inden vi går i gang med hyggefisrum, det er altså, at vi skal ned og lave en neon, men vi skal også lave en mega neon. Jeg vil faktisk også gerne lige have et ekstra sæt til mig selv og det her. Håber det er okay. Fordi jeg har nemlig sparet lidt sammen til nogle neon siden sidst. Eller en neon og en mega neon. Og den neon vi skal lave i dag, det er altså en kat. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke har en neon kat. Den her hedder Pusheen, og det er helt sikkert en jeg har fået. Tusind tak for det. Så er der Corolla, og det var altså min første kat. Jeg tror virkelig det var den der var i mit starter, ikke? Jeg er ikke 100% sikker. Det kan godt være det ikke var det. Men jeg føler at det var det. Og så er der Malle. Du, Malle, kom lige op af jorden, tak. Du skal være her, og så skal vi lave en neon kat. Er den blå eller sådan noget? Det mindes jeg, den er. Tager jeg fejl? Ja, jeg tog fejl, for den er lyserød, ligesom alle de andre dyr. Hvorfor er de alle sammen lyserød? Okay, men nu er det tid til, at vi skal lave en mega neon. Og en mega neon, den laver man jo ved at tage 4 dyr, lave dem til en neon. Det skal man gøre 4 gange. Og så skal man selvfølgelig træne den neon op til Luminous, eller hvad det hedder. Så det vil sige, at man skal bruge 16 af det samme dyr. Men det er faktisk sådan, at jeg har fået alle de her 4 neonhunde af jer. Den her har jeg fået af Asta. Tak, Asta. Og den her har jeg også fået. Jeg kan desværre ikke huske, hvem jeg har fået den af, men den hedder Blondie. Sådan der. Det er altid en meget god idé, hvis I giver mig nogle pets, og I gerne vil have credit for det. Så husk lige at navngive dem efter jer selv, så kan I altid se, at det er den, jeg har fået af jer. Den her, den er fra Ella med Nutella. Og den sidste, den hedder Subtubiduna, men den kan jeg faktisk huske, hvem er fra, fordi det var den første, jeg fik. Den er fra Sofie. Hestepigen Sofie, og tusind tak for det. Og så skal vi altså have lavet en mega neon. Crazy! Prøv lige at se. Den lyser i alle regnbuens farver. Hvor er det bare cool. Så har jeg 2 mega neon. Mega sejt. Så er jeg kommet tilbage til huset med min lille mega neon hund. Den er altså mega cool. Mega neon, mega cool. Der er noget mere, jeg tænkte, jeg skal. Og det er, fordi der er jo det her summer sale. Og det betyder, at der er mega meget udsalg på det hele. Så det er jo en kæmpe god mulighed for mig for at købe en masse ting, som jeg kan give væk i giveaways på et senere tidspunkt. Og jeg synes faktisk, I skal have lov til at følge med i, hvad jeg køber.
Så vi skal helt sikkert have et par flying potions. Lad os tage to af dem indtil videre. Så skal vi have to right potions. En kitsuna? Ja, hvorfor ikke? Et par honning måske? Dem kunne jeg måske bruge i en video. Så kan vi prøve at se, hvad jeg kunne få ud af det. Den vil simpelthen ikke have, at jeg køber flere ting. Kan man ikke købe flere ting nu? Så vil jeg gerne have en pingvin. Nå, jeg må åbenbart ikke købe så mange ting så kort tid efter hinanden. Men jeg tænker, i hvert fald, jeg skal have et par honning mere. Så skal jeg have en guldfisk. Måske et par guldfisk. Jeg tænker, jeg skal have sådan en magisk dør her. Måske en panda. Jeg skal helt sikkert have en isbil. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig en modern mansion, så hvis jeg ikke kan få lov til at købe den lige nu, så er det lidt trist. Okay, det måtte jeg godt. Det var fint. Your house has been upgraded. Super. Hvordan ser det ud indeni? Vent, jeg tror ikke, jeg nogensinde har været inde i sådan et hus her. Okay, det har jeg måske. Det ved jeg ikke. Nej, og der er pool og alt muligt. Okay, hyggeligt hus, men jeg havde altså ikke lyst til at være herinde. Jeg skulle bare have det. Men jeg vil altså også gerne have en celebrity mansion plus en SUV. Ej, den skal vi også lige kigge ind i. Alle de seje huse, som jeg ellers ikke har givet at købe. Wow! Jeg elsker det her hus. Prøv lige at se herinde, der er sådan en lille hemmeligt rum her. Med plakater over det hele. What? Det her hus har jeg heller aldrig set. Hvad sker der? Det er så cool, det her. Er der flere ting, vi skal købe? Jeg kunne også godt tænke mig de her supercars. Og de her carriages. Nu er jeg snart ikke flere Robux. Så har vi næsten brugt 6.000. Nå, kan det være, at vi kan få lov til at købe isbilen nu? Sådan. Ved I hvad? Lad os tage to af den. Så skal vi have en pingvin. Eller en gylden guldfisk, så man kan få en pingvin, ikke? Dem tager vi et par stykker af. Tre indtil videre, så skal vi have en biting mere. Ja, der må vi altså lige vente lidt. Fint nok, men nu har vi også en hel masse ting, som vi kan give væk i giveaways i fremtiden. Du må super gerne skrive, hvad du glæder dig mest til bliver udlaget i en giveaway. Men nu får jeg altså lov til at se, hvordan det ser ud, da jeg skulle bygge Hyggefis nye værelse. Og det er jo herinde i mit pirathus, hvor jeg laver værelser til alle mine pets. Ikke helt alle sammen. Måske er det kun to pets, der har fået et værelse indtil videre. Men I har da helt ret i, at det er på tide, vi får et Hyggefis værelse. Hyggefis, er du sød at vente om? Det der øjne, som du har på ryggen, de nærmer ikke. Det er kun mig, der har øjne i nakken. Sådan der, så kan vi se dine smukke, dybe, brune øjne. Det er smukt. Det er som at drukne i en grøn mose. En brun mose. Sort mose. Oliepøl. Jeg ved det ikke, ærligt talt. Men det vi har lavet i forvejen, det er jo Skumbobs bur her. Det er super fedt, og så har vi lavet et kitchenrum til haletrold. Og så tænker jeg, at herinde ved siden af, der har jeg ryddet lidt op. Der kunne jeg godt tænke mig at lave et hyggefisværelse, men jeg kunne godt tænke mig, at det var sådan lidt naturligt og lidt japansk inspireret, det her rum. Fordi pandaer, de er jo japanske eller kinesiske eller, I ved, alt det der, ikke? Alt det gode. Så jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede at lave et vindue herover, ligesom vi har gjort op på vores badeværelse. Men så var det, jeg så en video fra en YouTuber, der hedder Miss Bloxy, at hun havde lavet sådan nogle striber på sine vinduer, og det kunne jeg også godt tænke mig at prøve. Så lad os prøve at starte med at finde nogle spejle, og nu er det selvfølgelig nat, så nu kommer vi ikke til at få den flotte effekt af, at det ser ud som om, at det er udenfor. Men forhåbentlig, så kommer det til at se godt ud om dagen. Lige nu ser det bare rimelig sort ud. Sådan der, nu blev det dag. Hyggefis, det er faktisk lidt irriterende, du render lige numsen på mig. Kan du ikke sætte dig herind i venteværelset? Ventepiratværelset? Så kan du sidde der. Eller der. Okay, det vil du hellere. Så hvis vi tager nogle bricks, vi kan eventuelt tage dem, der ligger ude på gangen også, så ligger de i hvert fald ikke og ruder. Sådan der, så har vi gulvet. Det bliver så spændende at se, hvordan det her bliver, men vi skal have en glasbarriere, og jeg tror, at vinduet bliver den højde, som det er, fordi ellers så tror jeg, det bliver sådan lidt svært at styre. Måske skal vi have den til at stå ovenpå en ramme af nogle andre bricks. Eller måske bare have en brick inden i sig. Ja, det er måske bedre. Jeg ved godt, det vil være lettere at sætte den til sidst, men jeg vil også gerne lige sådan være sikker på, at det her den skal være, før vi gør noget som helst. Så laver vi en ramme rundt om, også ude i kanten her. Ja,
fint indtil videre. Jeg kan godt se, at rummet det bliver meget småt. Okay, men så lad os gå herind og så lige arbejde lidt på indersiden af det her vindue. Lad os sætte nogen ud i kanten her. Sådan der, og måske vi også skal sætte en barrier sådan lige her, og så sætte et spejl i toppen på den. Kan man det? Det kan man sagtens. Altså, jeg havde ikke planlagt, at den der barrier skal blive stående derop, men hvis vi ikke kan få den ud, så kan vi ikke få den ud. Det gør ikke så meget. Så må jeg godt erkende, at det synes jeg har råd til lige at efterlade en barrier der. Okay, så er der lukket helt derinde i hvert fald. Det er da meget godt. Jeg tror her lige, mens jeg venter på, at det bliver dag, så vi kan se, hvordan det kommer til at se ud, så sætter jeg lige en ramme af bricks her rundt i toppen. Kan man egentlig sætte dem skævt her? Det føler jeg ikke, man burde kunne, men måske kan man. Det kan man da godt. Jeg ved ikke, om vi skal have det dog. Er det ikke lidt mærkeligt? Jeg synes måske, det er lidt mærkeligt, men lad os prøve at se, om vi kan sætte den her i kanten. Det er måske meget godt. Altså, jeg har ingen idé om, hvordan det her det kommer til at se ud, men jeg glæder mig rigtig meget til sådan at komme i gang ordentligt og blive færdig med det, og til at se, hvordan Hyggefis værelse kommer til at blive. Hyggefis har ventet rigtig længe på et værelse. Men i dag er dagen. I dag er dagen, hvor vi får lavet det legendariske Hyggefis værelse. Lad være med at drølle. Den driller. Okay, det er et problem, vi kan tænke over senere, fordi lige nu så skal vi altså herind, og så skal vi sætte nogle træer. Store, små, tykke og tynde og alt det der. Og vi skal selvfølgelig have nogle lyserøde træer, fordi det er jo japanske kirsebærtræer. Det må gerne ligne, at det står i sådan nogle buske, så tager vi egentlig bare sådan nogle potter her og sætter oveni. Altså, det er ikke så vigtigt, om dem her, de står sådan lige oven i hinanden, eller hvordan de står. Det skal bare ligne kæmpe store buske. Så bare lidt forskellige grønne farver. Det er sådan rimelig tilfældigt, det her. Så må vi se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg må indrømme, at jeg ikke lige har lavet det før. Okay, det ser da egentlig meget sødt ud. Det synes jeg da. Jeg tror gerne, jeg vil have en ramme her alligevel. Men til gengæld, så synes jeg, at den skal nok være sådan nogenlunde samme vinkel som denne her. Fordi det andet, det ser lidt mærkeligt ud. Lad os finde en barrier mere. Vi kan jo egentlig bare sætte den sådan her, og så kan vi prøve at sætte den lige præcis, hvor vi har lyst til. Lad os lige tage den her. Altså, det er jo slet ikke dumt, hvis vi gør det der. Jeg er lidt i tvivl om den her kant her, hvad den skal dækkes af med, om vi skal have vinduer, eller hvad der skal ske. Men det finder vi ud af, fordi lige nu, så synes jeg, vi skal prøve at gøre det ved de vinduer her, som faktisk er lidt specielt ved dem. Og det gør vi lige ved at sætte den her barrier inde på den anden side. Faktisk sådan lidt oven i den, egentlig. Sådan der. Ah, det ser grimt ud. Okay, dem her, der bare hedder Hello, ikke? De er super dyre. Men det er dem, vi skal bruge, om ikke andet. Og vi skal bruge rigtig mange af dem, så det bliver super dyrt det her. Okay, jeg ved ikke helt med længden på dem her, om de er for lange eller for korte, eller hvad der skal ske. Men jeg tænker, at de skal være hvide, og så kan vi overhovedet ikke se, hvor de er. Men vi kan også godt lave længden om undervejs. Det vi skal gøre, det er, at vi skal sætte dem her på ruden, så det ligner sådan nogle vinduestreger. Okay, længden er fin. I hvert fald, når det er lodret. Okay, så lad os prøve med nogle vandrette striber også. Vi har ikke helt nok skilte, men det vidste jeg egentlig godt lidt på forhånd. Så jeg vil bare helst ikke have for mange. Det vil være spild. Til gengæld så er det kun to, vi mangler. Det er meget lækkert. Jeg har fundet ud af, at det gyldne spot, hvor det ikke bliver til hashtags, det er, når der er tre tegn tilbage. Så det er meget godt. Det er den længste, man kan få det til at blive i hvert fald. Ej, prøv at se, hvor hyggeligt det er blevet. Det er mega hyggeligt. Nu får jeg bare lyst til at sætte nogle af de der lyserøde buske indenfor os. Kan vi gøre det? Måske kan man sådan på en eller anden måde lave nogle små buske planterækker her. Lad os prøve at tage en af vores barrier og så prøve.
Det kunne nemlig være ret cool. Det er okay, at der er en der. Men måske vil vi gerne have en lidt længere over os. Vi kan jo lave det langs hele kanten. Altså, der er slet ikke noget problem her. Og så kan vi lave dem lidt forskellige farver. Det bliver super godt, det her. Hvem skulle have troet, at hyggefisk skulle have sådan en nice rum? Okay, måske er det lige i overkanten. Måske skal vi nøjes med at have dem ude i kanterne. Det er faktisk super svært, det her. Jeg kan slet ikke finde ud af... hvordan mellemrummene skal være. Sådan der måske. Det handler selvfølgelig bare om, at vi lige skal have dækket de her kasser af med et eller andet. Men jeg synes, buskene er fine nok nu. Ikke sådan 100% lige lange, men det går. Vi kan jo egentlig se, hvordan de her kasser er placeret i forhold til hinanden. Den her, den er en del længere væk. Det kunne vi jo også justere lidt på, hvis det var. Jamen altså, det er beautiful. Så gør vi dem bare lige lyserøde. Åh, vent, der er kun 2 træer herovre. Hvor pokker blev den? Ej, den har jeg sat her. Det er fjollet. Det må vi heller lige få fikset. Jeg kunne heller ikke forstå, hvorfor jeg kun kunne få fat i 2. Sådan der. Så har vi simpelthen fået lavet lidt buske her. Vi skal have nogle plantekasser til. Okay, jeg tror, jeg har fundet ud af, hvordan vi skjuler det i kanten. Vi tager simpelthen bare en af vores counters her, og så sætter vi dem ind foran. Hvilken farve skal det være? Måske sådan en lystræ. Det er da meget sødt. Og måske skal vi også bare have dem i midten. Hold da op, sikke en labyrint, jeg har udsat mig selv for her. Vi sætter lige et par stykker herind. Det er da meget sødt. Hov, vent, det var en håndvask, det her. Den skal vi slet ikke have. Jeg ved ikke lige her i midten, hvad der skal være her. Jeg tror, jeg venter lidt med at sætte en counter. Men jeg kunne godt tænke mig noget hegn på dem her. Og der fik jeg faktisk et tip i en kommentar fra en af jer. Jeg kan ikke huske, hvilken video, eller hvornår og hvem og sådan noget. Men det var bare, at man kunne lave signs til tæer. Og så har jeg jo kigget lidt på det, og så har jeg jo tænkt, wow, det ser cool ud. Ja, der er lidt mellemrum imellem, men jeg synes ikke, det gør så meget hårdt. Vi skal lige have fat i en barrier. Men prøv lige at se, hvor sødt her. Sådan der. Det er super fint. Det kunne selvfølgelig have været lidt mere fint, hvis den her var centreret, men altså, der er begrænsninger for, hvad jeg har lyst til her, ikke også? Jeg forsøger også lige at lege lidt mere med det, så jeg prøvede at gøre dem hvide, og så prøvede jeg at putte nogle emojis i, og så fandt jeg ud af, at hvis man putter emojis på sign, så bliver de altså sådan nogle firkanter, og så overvejede jeg lidt, hvis man sætter en brick eller et eller andet imellem, så kunne det faktisk blive til et super fint hegn. Det er måske ikke lige hertil, det er lidt for stort, men... altså helt sikkert noget, vi skal huske til fremtiden. Okay, nu kunne jeg altså godt tænke mig at komme i gang med en seng af en eller anden art. Jeg vil stadig gerne holde mig sådan nogenlunde i det japanske tema, så lad os se, om vi kan finde den der pergola. Den er inde under Pizza Place. Det er bare sådan noget, jeg har fra House Flipper, sådan en pergola. Den må være lidt japansk-agtig. Hvis vi sætter den herover måske, så er den da meget sød. Vi skal lave en lille seng, så jeg tænker, vi bruger sådan et her. Hvilken farve skal det være? Grønt måske? Det finder vi ud af. Det kan vi altid lave om. Inden under sleek, der er sådan en seng, der ser sådan lidt japansk ud. Jeg tænker godt, vi kan lave den i en base på det. Så skal vi bare have fundet en måde at sætte den nedenunder på. Den skal lidt højere op, kan jeg godt se på det hele. Lad os finde nogle bricks. Ja, så er vi der næsten. Måske sådan her. Er det lidt for meget? Det kan godt være, at det er en meget tyk dyne, så... ja, jeg kan godt se det. Måske vi endda skal have et lidt større bord, for at dynen ligesom kan vælte ud over. Er det det, vi laver en seng med i dag? Det kunne vi da godt. Så sætter vi bare sengen en lille smule op og håber på, at den er i midten. Næh. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, at man kan se enden. Måske skal vi have det lidt længere ud. Sådan der. Det er da en meget god base. Vi skal helt sikkert have sat nogle bricks, så vi ikke kan se det her neonlys. Jeg synes ikke rigtigt, det passer ind.
Jeg er sådan lidt i tvivl om, jeg kan lide de her træting, der sidder på den her seng. Og seng... det er som om, hver gang jeg laver en seng, så laver jeg den på en ny måde hver gang. Og jeg ved aldrig, om det bliver godt, før den er færdig. Og så kan jeg ikke rigtig ændre på det her tæppe, fordi det er for sent. Det er simpelthen for sent. I dag blev måske ikke lige den bedste sengedag, men jeg synes, vi skal tage nogle rocks, fordi jeg er lidt træt af, at væggene de ser så hvide ud. Så vi skal måske have noget farveværk på. Måske på den her op. No, lad være med at se den her. Det var da irriterende. Det var da irriterende. Så skal vi have vandrette striber. Det ved jeg ikke helt, om jeg er fan af. Den bliver nok bare hele farvet, den her. Lad os gøre den her farve. Indtil videre i hvert fald. Det er godt, hvad vi laver det om. Det er lidt meget den brune farve her. Jeg er lidt i tvivl om, det er godt. Skal vi lave om på den her farve? Okay, kan vi blive enige om, at farver det er svært? Mega svært. Til at starte med var min plan egentlig, at det skulle være sort og hvidt, og jeg kom bare så hurtigt væk fra det. Det skulle jo være et pandarum. Det er slet ikke et pandarum, det her. Ja, nu har vi fået ændret lidt på farverne, og nu er jeg faktisk mere tilfreds end før. Det virker okay indtil videre. Jeg tror dog også gerne, jeg vil have bricks på den her væg, bare sådan, så det ligner, det er sådan helt en hjørneting, et eller andet. Hvad kalder vi det? Jeg tror ikke, det har et navn. Hjørnesofa med en seng i. Ej, men det her, det er ikke godt. Der er noget her, der ikke fungerer. Okay, det bliver bedre, hvis vi sætter en thin floor plate på væggen, fordi så kan vi sætte dem her lidt ud. Ja, og hvis vi fjerner den igen... Man kan godt se, at der er et lille mellemrum, men ellers ikke, så kan vi altså bare sætte nogle bricks ind bagved. Tror jeg ikke, vi kan det? Ah, den bliver nok svær, så skal vi nok helt herned. Er det worth it? Det er det nok. Det er i hvert fald ikke så slemt at skulle gøre. Sådan der. Ej, den er blevet fin. Jeg føler lidt, at sådan en barrier her i toppen af den, det ville klæde den. Jeg kunne ikke rigtig bruge den i bunden, fordi den går faktisk lidt ud over døren, men i toppen synes jeg godt, vi kan gøre det. Måske endda en anden farve. Ja, den er da meget sød. Det irriterer mig lidt, at den går lidt for langt ud. Men jeg gider ærligt talt ikke bruge arbejdet og bare sætte en masse bricks. Eller, det ved jeg ikke. Man kunne selvfølgelig bare sætte den her lidt op over, og så bruge den som skabelon. Hvor højt op skal den være? Lidt højere end det der. Vi kunne godt nøjes med at have den her. Ja, jeg snakker altid en masse om alle de ting, jeg ikke gider, og så ender jeg med at gøre det alligevel, fordi jeg tænker, det skal være perfekt. Det skal det simpelthen. Lad os se, om det passer. Ja, den passer da egentlig meget godt. Det tror jeg, der er fint. Ej, hvor bliver det bare hyggeligt, det her. Mega hyggeligt. Skal vi gøre bagvæggen en anden farve måske? Eller skal vi faktisk bruge et tapet? Lad os se, hvad der er. Det her er faktisk hyggeligt nok. Ellers er der også sort. Eller stribet. Eller dinosaurer. Der er selvfølgelig også det her Eastern-farvet. Det er sødt, men jeg ved ikke helt, om jeg synes, at det passer ind. Vi kunne også godt gå med min elskede mursten. Lad os gøre det indtil videre. Jeg kan super godt lide den nemlig. Men det kan godt være, at vi gerne vil have en anden farve hernede på endevæggen. Hvis vi tager sådan en rock her, og så gør det en anden farve. Måske den samme farve som... Næh, det skal det ikke være. Sort? Vi prøver lige at sorte indtil videre. Tror ikke, det er det, vi går med, men vi prøver. Det er altså vel egentlig meget sødt. Men så skal vi måske have nogle af de her drawing boards på. Et drawing board med en masse søde... Wow, det er jo godt nok stort. Øj, kunne det ikke lige have været lidt smallere, så havde det været super sødt. Men det bliver nok bare sådan lidt her. Og så sætter vi nogle emojis på. Det er nogle søde emojis. Det er bambus, og det er en panda, og det er en gren. Bambus pandagren. Det kunne være det sødeste navn til en panda. Bambus pandagren. Men nu hedder den altså hyggefis. Skal vi have nogle flere af dem her? De er ret søde. Dem kan vi jo sagtens sætte på de bricks, der er. Okay, jeg synes faktisk, det er blevet super godt indtil videre. Jeg synes godt, jeg vil have nogle flere planter herovre i den her side af rummet, så jeg tror lige, jeg vil prøve med nogle af de her trees igen. Se om vi på en eller anden måde kan få det til at se sådan lidt integreret ud. Måske hvis jeg gør sådan her. Åh, det er lidt sødt. Lidt sødt. Den går lidt ind i væggen, men jeg tror godt, jeg kan lide det. Hvis vi måske også kan gøre det herovre.
De er så meget søde, de her træer. De kan blive til nogle rigtig fine ting alle sammen. Det er så dejligt. Hvis vi tager sådan et sign her, og så gør det til nogle stjerner, så kan det være, at vi kan få nogle af de der... Lige se den, kan vise nogle, og det kan... Det må gerne blive pænt. Jeg har en idé om, at sådan nogle her, de ligner blomster, ikke? Ja, det var måske ikke lige sådan det, jeg havde håbet på. Men nu hvor man ikke kan bruge sådan rigtige emojis, så kunne det godt være, at de var gode nok. Please sig, det her kan blive godt. Jeg vil gerne have dem herovre, men det kan jeg så ikke rigtigt. Men kan det ikke blive pænt alligevel? Ej, det er da ret sødt. Er vi enige om det? Måske nogen sådan lodret. Jeg er faktisk ligeglad med, hvor mange penge jeg bruger på det her. Det vil jeg næsten sige. Prøv at se det her. Wow. Det var ikke lige det, jeg havde regnet, hvordan den skulle sidde, men det ser da vildt cute ud. Det vil jeg også have i den anden side, og i alle andre sider, for det ikke skal være løgn. Okay, den sidste møbeldel, eller hvad vi skal kalde, som jeg godt kunne tænke mig at lave i det her rum, det er en kommode med skuffer. Og det er ikke noget, jeg har prøvet at lave før, men jeg tænker, at vi prøver med chopping boards. Altså jo, den er da egentlig blevet meget sød. Måske lidt for meget effort i forhold til, hvad vi har fået ud af det, ikke? Det var lidt mere besværligt, end jeg havde regnet med, det ville være. Og den er sådan en lille smule ujævn, men altså, det har vel også sin charme. Så nu tror jeg egentlig, at jeg vil bruge lidt tid på at sætte nogle hylder rundt omkring. Og så selvfølgelig lidt flere planter, lidt madskåle og sådan noget. Alle de små ting, der mangler, som jeg synes, der skal være herinde. Okay, hyggefisk, skal du med og se dit nye værelse? Jeg er simpelthen færdig med det nu. Og ja, der er rimelig mange af de her markører, man kan tage fat i herinde, men altså, hvis nogle af jer for eksempel kommer på besøg, så kan I jo ikke se de her markører. Men det kan jeg. Men jeg synes faktisk, det er blevet rigtig, rigtig, rigtig godt. Man kan også... Hyggefis, du kan ligge hernede. Så kommer jeg her. Prøv at se. Man kan næsten ikke se Hyggefis, men det gør ikke så meget. Hyggefis blev enormt træt af at sidde derinde i så lang tid. Men jeg synes faktisk, det er blevet en kæmpe succes det her. Jeg er især glad for den her seng og de her blomster, vi har fået til at hænge ned herfra. Jeg synes, det er så fint. Jeg synes dog, det er lidt irriterende, at rummet bliver så lyst, at det her skilt bliver lyst så meget op, at det nærmest brænder helt ud. Men jeg synes altså, det er blevet super lækkert. Nu tror jeg simpelthen lige, at jeg vil efterlade Hyggefis her, og så vil jeg gå herud, og så vil jeg tage Skumbop frem. For det er Skumbop, han har jo det her mega seje sæt på, ud over overskægget. Og det er jo det sæt, du kan vinde i dag. Hvis du husker at abonnere til kanalen, altså subscribe, så skal du huske at like videoen, og du skal skrive dit Roblox brugernavn som en kommentar. Og så vil jeg også ønske dig held og lykke. Jeg kunne super godt tænke mig at høre, hvad I synes om Hyggefis nye værelse. Jeg synes i hvert fald, det er blevet super fint. Det håber jeg, I også synes. Og ellers ikke, så håber jeg bare, at I har en helt fantastisk dag, og så ses vi ellers i min næste video. Hej hej!